I dag er det Asbjørns fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han får sig nok en bandicam, som han har ønsket sig i år. Hans far sidder og leger med hans nye program. Tillykke med fødselsdagen, Asbjørn. Nu eller også så skal vi lige vej. Itachi, du glemte fladet. Nå. Ja, ja. Nu må vi jo bare tage fladet fra ham. Og løbe med det selv. Nej, jeg har skudt ham. Han sidder der bare der. Hey, move out! Medic! Så ligger man der. Sorry. Got eyes on enemy. Brutio, kom og lev mig op. Eyes on enemy. I got contact. Enemy contact. Ja, jeg håber han har set en fjende derovre, fordi ellers så synes jeg han er meget længe om at bevæge sig nogle steder hen, når der ligger døde med. Til Brucio, revive us. Okay, team, okay. Sorry for the Thank you. Steering X-ray. Enemy contact. Cover me, I'm Det reloading. kunne være, de skulle sørge for at have skud nok i magasinet. Enemy contact. Nå, så fik du lov til at se, at jeg vandt. Nå, Good job. jamen nu bliver det spændende at se, om den optager det ordentligt, og om det er til at vise. Men i hvert fald, tillykke med fødselsdagen, Asbjørn.